bedste ved at bo her, det er, at selvom man ikke har hjælpebehov i det daglige, så at vide, at hjælpen er der, når behovet er der. Som for eksempel den nat, hvor jeg pludselig lå nede på gulvet, og jeg kunne sgu ikke komme op. Og der kunne jeg så have ligget en 4-5 timer, hvis jeg ikke havde haft den her knap at trykke på. Ja, det har ikke været så rart. For jeg har alligevel slået mig en hel del. Så kommer de to mænd, og de har sådan et tag, så de kan hive jer igen op i sengen, ja. Det var min radio, der jeg fået viklet mig ind i ledningerne. Og så kunne jeg mærke, at radioen var ved at falde på gulvet, så ville jeg lige gribe ud efter den. Og så lå jeg sammen med radioen ned på gulvet, altså. Men altså, den fornemmelse, at hjælpen er der, hvis det skal være, det er nok noget af det bedste.